Jeg hedder Roland Møller, til dem, der ikke ved det, og jeg har fået æren af at spille Brabovic, som er KGB-agent, dobbelt KGB-agent i Atomic Blonde. Lorraine Broughton, an expert in escape and evasion. Proficient in intelligence collection. Let's cut the crap, shall we? And hand-to-hand combat. Det var en ære at få lov til at spille over for hende selvfølgelig, og det var også en lærerig proces. Jeg lærte rigtig meget af hende på en hård måde. Så jeg har da hende og tak for, at jeg har fået flere Hollywood-roller. Jeg er lige før, jeg har lyst til at kysse hende. Thank you. Thank you, Charlize. Find out who's hunting down our operatives. A lot of brave men and women are going to show up dead. Fuck. Your contact is David Percival. Let me help you with your bags. Welcome to Berlin. Fuck's sake. Jeg er virkelig stolt over at være en del af den her film. Jeg synes, det er en fed film. Det er en fed actionfilm, der er smæk på fra start til slut. Der er et fantastisk soundtrack, som selvfølgelig er tro mod tiden, hvor den foregår i 80'erne ved Berlinmurens fald. Så alt i alt er jeg meget stolt over at være med i den her film. Jeg synes, den kan noget. Det er en feministisk super action heldinde. Og uden at sige for mig, så kan jeg da godt røbe, at vi samtlige mænd i den her film kommer under kærlig behandling af Charlize. It's an impressive set of skills. Talents can be overrated. Jeg vil opfordre alle kvinder til at gå ind og se den her film. Fordi her der er det kvinderne, der er boss. Så der kan, normalt så plejer det at være kvinderne, der bestemmer, at skal gå i biografen, ikke? Og så skal manden med ind og se en eller anden følefilm. Her kan de måske gå på kompromis. Atomic Blonde, den er for alle. Og så ser jeg pissegodt ud med mit jakkesæt, har jeg hørt. I think I fucking love you. That's too bad. She's a killer queen.